Ja, vi er samlet på OUH i dag sammen med en række kollegaer, primært fra Skandinavien, hvor der er 40 eksperter, der er kommet, og så har vi inviteret andre gæster fra andre områder i Europa. Og det handler om, det er at diskutere den nyeste teknologi, den nyeste behandling inden for leversygdommen. Og det vi har rundt at se nu, det er forskellige nye teknologier, hvor vi på OUH har noget af det bedste og fremmeste, der findes. Og den scanner, vi så, hvor man scanner hen over maven, det er en kombination af den nyeste ultralydsscanner, men også en måling og måle leverstivheden. Og det er den bedste og nyeste teknologi, der findes, og det er både noget, vi bruger videnskabeligt, når vi har testet og vist, hvordan de her ting virker videnskabeligt og fået erfaring i det, så kan vi umiddelbart bruge det i patienterne. Og det er også det, vi ser her. Hvordan man både kan se, hvordan leveren ser ud, om der er forandringer i leveren, man kan måle stivheden. Og det afleder os til vigtige beslutninger for patienten. Dels så kan vi meget hurtigt sige, om leveren den er rask, og det vil sige, at man kan sende folk trygge hjem, og man kan undgå unødvendige yderligere undersøgelser. På den anden side, så kan man også, når man finder noget, hurtigt komme videre i beslutningen og gå den rigtige vej hurtigt uden forsinkelse. Så der er vi meget stolte over, at vi ved at have den her forskningsbaserede behandling kan sige, at vi ikke bare er i forreste linje på det højeste internationale niveau, men vi faktisk også er med til at skubbe den forreste linje. Og det gør man så i det her meget internationale perspektiv, og derfor er det her arrangementer, som vi har i dag, hvor vi har de her mere end 40 mennesker fra andre lande til kommer, at de skal så i den her sammenhæng primært lære noget af os, den teknologi og de ting, vi kan på OUH, men vi lærer også noget af dem. Og det er det felt, vi sikrer, at vi giver den absolut bedste patientbehandling. Og det er en af de grunde til, at forskning er super vigtig for et hospital også. Den anden undersøgelse, vi ser, det er noget også af det mest avancerede og svære, vi har, hvor man hos patienter, der har særlig svære leversygdomme, skal hente udhent materiale fra leveren. Og det kan være meget vanskeligt, det kan være risikabelt. Men det, man ser der, det er, hvordan man igennem en blodkar i halsen kan føre kateter ned i leveren og udhente materiale fra leveren. Og det kan være enormt væsentligt, at man står i nogle situationer, hvor folk er meget syge og bliver svært at finde ud af, hvordan de skal behandles og hvad de rent faktisk fejler. Og der kan man indhente meget værdifuld information. Og det er så en teknologi som, og en procedure, som der er meget få, der behersker i Danmark. Og dem, der står og laver det her, de har alle begge trænet flere steder på de bedste steder i udlandet.